Det er Gustav igen. Hvad så? Jeg håber, du svarede. Ellers var det mega noget af et spørgsmål. Men jeg har en lille pølse med igen. Pølse. Gud, han kalder mig din for pølse. Nå, men vi skal smage på London slik igen. Og det her er bluff, som jeg tror bare er smeltet skumfiduser på bøtte. Men se lige den her. Ja, gå væk. Go away. Ej, go away. Det er bare hvidt. Og jeg har spist en del af det, jeg synes det er godt. Virkelig godt. Jeg har min lille ske. Jeg har allerede suttet på den nu, fordi jeg har spist den. Men den er fair. Men vi skal gøre. Og jeg skal dømme det. Højst 10 stjerner. Mega godt. Og alle sammen, jeg har også den store pølse med. Store pølse. Han skal også med, tænker jeg. Og han får her. Og vi starter med mig, hvad jeg synes. Jeg synes 10, faktisk 1 million, hvis det skulle være rigtigt. Køb det. Jeg elsker det. Køb det. Vi skal først lige høre, hvad min lille søster siger. Hvad synes du? Meget godt, men ses i morgen. Jeg elsker jer alle sammen. Hvad synes I jeres far? Hvad synes du, far? 8. Hej. Hej. Jeg er 4.